Jo, der er det datter, Signe 24, her, det er Pam her. Jeg skal reagere til en ny Pay single, som hedder Masterchef. Habski er med på singlen. Og det er jo mega spændende, det er jo et Aarhus samarbejde hele vejen der. Paidman Music og altså hele holdet derovre fra, og Habski sætter fra Aarhus. Super, super spændende collab lige umiddelbart. Jeg kan se, at den er produceret af blandt andre Benjamin Lasnier, og en, der hedder Daniel Davidsen, og en, der hedder Daniel Salcedo. På den her kanal her er der de dygtigste og fedeste nørder, der er i landet. Skriv lige de af jer, som har noget info om Daniel Davidsen og Daniel Salcedo. Det kan være, at de nogle gange går under andre navne, eller hvad ved jeg. Jeg glæder mig til at høre den her. Habski, han er fuld på, og jeg tænker, at det kunne være måske godt collab sammen med P. Og det er jo rigtig fedt at se nogen af de her unge gutter connecte på et eller andet. Så jeg håber, det er rigtig, rigtig godt. Lad os bare høre den, ikke? Bing, det er Mos, Masterchef Sosa. 5 år siden er lagt skyld af stadig klosser. Først er mig første, for han er en bomser. Du ved, hvem du er. 5 år senere skyld af stadig klods. Damn, boy. Få det der betalt, fordi ellers så... Du ved, hvem du er, hvis det bliver mellem os. Bing, det er Mos, Masterchef Sosa. Jeg vil allerede lige nu her sige, at jeg... rigtig godt kan lide, at man tydeligt kan høre, hvad Pay han siger. Og det ikke var ligesom den sidste der, hvad var det, den hed G-Tank, som jo også lød rigtig godt, men hvor der også var det her sådan lidt mumble element her. Det lyder til, at det på den her er udryddet, og det synes jeg egentlig er fint. Og så lød det til, at Habski har første vers her. Lad os høre. Jagter målet ligesom angrig. Er Habski sådan en fodboldnørd, eller hvad? Det er Rashford, det er Berbatov, det er alle mulige referencer og sådan noget. Det er mega fedt. Prøv lige at se, hvad vi endte i. Selv min største enemy vil have selfie. Bang, man. Hvad sker der? Det er fandme noget af en... Altså, det fungerer jo det her. Hold nu kæft, mand. Med min brødre vil jeg dele. Holder mig til cykelejen, før der falske mennesker over det hele. Over det hele. Og hos op, bror, sådan er det. Bing, det must. Godt vers, godt vers. Og selvfølgelig skal jeg lige noget med Circle Line og sådan noget. Men det er en af de der ting, der, altså, jeg tror næsten alle rappere, de har et eller andet, som de sådan går tilbage til. Rigtig mange rappere, de nævner altid deres hold. Og han nævner altid hans Circle Line, du ved, hele holdet der. Altså, første minut af sangen her er rigtig, rigtig godt. Lad os høre videre. Du ved, hvem du er, hvis det bliver mellem os. Bing, det er Mos, Masterchef Sosa. Nu er det just need, hvor vi er hungry. Halen ind af blokken, det blev zombies. Habski, hey, det er en kombi. Vi er fra jungle, ligesom Mowgli. Bing, det er Mos, Masterchef Sosa. 5 år siden er det... Altså et fint nok vers også, som, hvor der også er nogle ting, man vil sådan nyde at synge med på næste gang, man hørte den. Der er noget med at være på glatis som Bambi, og hele blokken, de er blevet zombies og sådan nogle ting. Så du ved, det er ikke sådan det der nye element i det vers, der er spændende. Det er mere det der genkendelige, og man kan synge med, når man har hørt den. Du ved, hvem du er, hvis det... bliver imellem os. Altså, du ved, hvem du er, men det bliver imellem os. Altså, jeg kan rigtig godt lide det her. Der var lige én ting, Habski han sagde, hvor det lød til, at det gik lidt hurtigt. Der kunne jeg faktisk ikke lige høre det. Det skal jeg lige have fundet ud af, hvad fanden det var. Vi er for dig, jeg siger NP. Jeg har roen i dig, en god energi. Når jeg elsker med drister, får jeg kommet lige. Så efter han har sagt, det der god energi, hvad siger han så? Ni dig, en god energi. Når jeg elsker med drister, får jeg kommet lige. Loyal til mig, eller andet. Jeg kan ikke høre, hvad det er. Okay, umuligt, jeg kan høre, hvad det er. Er der nogen, der gider hjælpe mig med, hvad der bliver sagt der? Nå, ja, prøv at høre, det her det var rigtig, rigtig godt. Pay, Habski og den der trio af producere der. Og det er jo faktisk ikke rigtig beatet, som bærer den her sang her. Det er faktisk, fordi det, der bliver leveret, er rigtig, rigtig godt.
Det her, det er mega fedt. Der er jo også på playlisten, den her link lige der, eller du kan se, hvad den hedder lige der i hvert fald. Skriv, hvad I synes. Hvordan fungerer det her samarbejde her? Hvordan er det også at høre en af de her Iswal-drenge i samspil med nogle andre end det faste hold? Jeg synes, det fungerer rigtig, rigtig godt. Jeg synes, vi skal se mange flere collabs. Selvfølgelig skal det give mening, altså i forhold til lyd og sådan noget. Men det her, det fungerer fandme. Skud ud hele holdet. Tak fordi du så med. Ses.